Hvad er facilitering egentlig for et mærkeligt ord? Facilitering, det er blevet meget moderne at gå og sige, og det er noget med at holde møder, tror jeg nok. Det lyder i hvert fald mærkeligt, og det er derfor, jeg også har skrevet det spejlvendt noget af det, fordi det er altså noget mystisk noget. Lad os lige prøve at dykke lidt ned i, hvad det egentlig handler om. Hvis vi kigger på Wikipedias definition af facilitering, så skriver de, ifølge Wikipedia her, så er facilitering den teknik, der gør det lettere for en gruppe at udrette det, den ønsker. Altså en slags mødeledelse, der styrer formen på samtalen og interaktionen snarere end indholdet. Det er det, som Wikipedia siger. Og der står også, at facilitator guider gruppen fremad med anmodninger og vejledende spørgsmål, som deltagerne følger, i den udstrækning, de respekterer facilitator. Der er i hvert fald noget anderledes end en normal leder. Set i kontrast til den større indholdsstyring af mødet, som en leder oftest benytter sig af. Så en leder vil normalt mere være indholdsstyrende. Det, som jeg ikke bryder mig om ved Wikis definition af facilitering, det er, at det handler meget om, hvad en gruppe skal udrette udelukkende. Så det handler ikke særlig meget om deltagerne i gruppen. Det handler om, hvordan kan du få en gruppe, altså et møde, til at performe bedre, eller til at være en dygtigere gruppe til det, den skal. Men jeg vil våge at påstå, at når man går til frokost, hvor vi går ind nu, eller når man holder fest, så er der også tale om facilitering. Men til en fest, der skal man jo ikke udrette noget. Det er jo ikke sådan, at man inviterer gæster, fordi vi skal opnå noget som helst andet end egentlig at hygge os. Så lad os prøve at tage sådan en kantine her, som nu er alle gået, fordi klokken den er ved at være mange. Men her der kan vi jo tale om facilitering. Og her i starten af kantinen her, hvor alle har været, jamen der laver man tallerkenanretning. Det er faktisk en måde at facilitere på, at der står en kok og anretter. Så hver gang der kommer flere folk, så bliver der anrettet nye menuer, så man får meget varm mad, og man får det tallerkenserveret. Men samtidig, hvis man går længere nedad hernede, så er der faktisk buffetbord, så man kan også vælge at få salat eller pålæg, eller hvad man nu har lyst til. Og på den måde så er der faktisk en kombination af tallerkenanretning og almindelig anretning. Og hvis man ser hele rummet herinde, faciliteringsmæssigt, så kunne der i princippet være tale om 4 forskellige roller, som facilitator har styr på. Så den ene rolle, det er verden. Og verden, det er den, der bestemmer, måske hvad vi skal have spist, det ved jeg ikke, men i hvert fald den, der beslutter, det er verden. Værtinden, det er den, som sørger for, at det er hyggeligt for de deltagere, der er til stede. Og det vil sige, det med, at der er blomster og græskar. Og når man går ud her, så er der håndsprit med eukalyptus eller med geranium og sådan nogle hyggelige ting. Det er sådan en, der skaber de rammer, som gør, at folk de hygger sig. Så faktisk noget af det, som Wiki måske glipper i deres definition af facilitering, det er faktisk i stor grad det, som man kønsstereotyp kalder en værtindeopgave, som jo altså lige så meget er en mand, der kan tage sig af det selvfølgelig. Så har man dirigent, det har vi ikke så meget inde i en kantine her. Det kunne være ude i køkkenet, at der står en eller anden form for køkkenchef, som er dirigent, og som svinger taktstokken over dem alle sammen. Men det er den, der styrer slagets gang, uanset om det er møde eller spisning eller hvad det er. Og så kan man have en organisator. Organisatoren, det er den, som sørger for, at det hele det kører og alle de praktiske ting. Så jeg mener altså, at vi skal udvide definitionen. Så jeg mener ikke kun, at facilitering handler om afvikling af møder for at opnå et bestemt mål. Det handler lige så meget om at kunne møde deltagerne der, hvor de er, så deres oplevelse af mødet og samværet bliver bedst muligt. Altså med fokus på deltagerne i det rum, man skaber. Så facilitering handler om, at man sætter rammerne for en forsamlet gruppe af mennesker, og i modsætning til at lede gruppen, så vil en facilitator skabe rammer, der er naturligt for gruppens medlemmer til at handle eller føle på en bestemt måde. Og selvom jeg nævnte 4 roller, så kunne det jo godt være i praksis, det er en, der gør det. Så eksempelvis her i Café Frøen, hvor jeg står nu, der er der faktisk kun én facilitator, som har alle opgaverne, og som klarer det med bravur. Det er sådan, jeg opfatter facilitering.